der, når du har brug for dem. De gode relationer. Dem, der er der i hverdagen. Og hjælper, når der er noget, du virkelig ikke forstår. Men i en tid, hvor digitale platforme har gjort afstanden mellem mennesker mindre, men også større, betyder den personlige relation og et rigtigt like måske mere end nogensinde. Relationer er det, der driver os i andelskassen. Og får os til at sige højt, at vi er mere end en bank. Vi er mennesker, der interesserer os for andre mennesker. Det synes vi er vigtigt. Gør du?